Så er vi helt alene, mand. Ej, hvor er det nøjeren. Prøv at se. Det var sindssygt der. Det er crazy. Så skal vi altså bare ind i badelandet nu. Det ligger lige her bag mig. Ej, hvor er det nøjeren det her, faktisk. Nej, nej, der er helt tomt. Åh. Oh. Ja, hvor er det sygt. Så lige pludselig, at man ikke kan se os på vinduet. Som I kan se i baggrunden, så står vi altså lige ude foran LaLandia! Let's go! Vi skal i LaLandia i dag, og vi skal ikke bare i LaLandia, fordi vi skal nemlig være her. Sådan. Sorry. Jeg går bare hjem. Nej, du skal blive her. Vi kører 2,5 timer, nu bliver du her. Oskar og jeg, vi skal altså ikke bare være i LaLandia. Vi skal nemlig være her i 24 timer. Men det er jo faktisk ikke den eneste mission på den her video. Vi skal faktisk forsøge på de her 24 timer at prøve alt, der overhovedet kan lade sig gøre her i LaLandia Søndervig. Hvis du skal sige reklame for LaLandia. Så reklame over der er reklame over alt her. Reklame for tøj, reklame for asfalt. Reklame for den bil, der er bag jer. Bare for sikkerheds skyld. Reklame for frisk luft. Reklame for vejret. Reklame for sol. Jeg tænker, om vi ikke bare skal hoppe ind og så få startet et timer på 24 timer. Vi sætter bare en timer nu. Ja. Nej, vi skal ind. Hvis du gerne vil have flere 24 timers challenge på kanalen, så glem ikke at smide den her video et kæmpe stort like. Og skriv ned i kommentarfeltet, hvor skal vi lave 24 timers challenge næste gang. Lad os hoppe ind og få startet en timer. Så vi er altså trådt indenfor, og vi starter altså en timer nu. Oj. Vi har reddet i 2 sekunder. Vi er så meget i gang nu. Det bliver super fedt det her. Vi skal prøve alt, hvad de har til at her i LaLandia. Så vi har altså lige smidt vores ting op i personalerummet. Nu skal vi altså bare ind og tjekke LaLandia ud her i Søndervig. Det er jo første gang, at vi er her i den her LaLandia. For der findes jo en i Billund, og der findes en på Lolland Falster. Skal jeg lige prøve den her? Ja. Vi skal prøve alt herinde jo. Ser det fedt ud, eller? Ja, du ligner en. Jamen, så er alting, som det plejer at være. Nå, der har vi dem. Tak, kender du det figur her? Der har vi ham. Flot fyr. Ja, vi må nok hellere lige sige reklame nu, hvor vi står her. Vi har lige fundet en lille stand med vores pipfigurer her i LaLandia. Det griner at se sig selv på hylderne i LaLandia. Det var nice, det kunne vi ikke lige lade være med at lægge mærke til. Og hvis man har lyst til at tjekke dem ud, eller se nogle flere billeder af dem, er der altså et link i beskrivelsen, som I kan klikke på. Hvis det er noget for jer. Virkelig højt til loftet herinde. Der er sådan en lille minibar her. Paddeltennisbaner. Der er trampoliner. Skal vi gøre det, eller hvad? Ja, det skal vi prøve jo. Ja, det er bare mig, der skal op og hoppe. Er det bare dig? Altså, hvor gamle er folk, der prøver de her ting? Jeg har forældre helt. Det er godt nok mange år siden, jeg har prøvet de her trampoliner her. Men jeg kan godt huske dem. Det er nogle små abkatter, der er deroppe lige nu. Nu kommer der en stor abkat deroppe lige om lidt. Det vi skal prøve at lave, det er en triple baglæns salto. Kan jeg altså gøre? Kan jeg gøre det? Nu må vi se. Jeg skal lige vejes først. På det vægten. Bliver nøjeren. Det er den farligste ting, det er vægten her. Oha. Hvad skal jeg? Skal jeg have det hele af? Ja. Det kan lige gå. Det går stærkt, synes jeg. Ja. Det er ren muskler her. Ja. Ja, lige præcis. Ja, grineren. Der er nogle bandeord, der skal bippes ud her. Jeg kan se det hele op fra. Okay, er der sodavand til en tiger? Nej, hvor er det sindssygt det her. Der er godt noget træ. Jeg lavede en baglæns salto. Jeg har lavet to. En, to, tre. Ej, det er sgu da hårdt det her. Jeg skulle nok have hoppet lidt. Ja, nu sidder han fast. To ud af tre. Sådan der. Trampolinerne er gennemført. Vi skal prøve klattervæggen nu. Det er simpelthen mig, der skal i salen. Den er rimelig højt op, bro. Og rekorden, den er altså 5 sekunder. Jeg skal have mere tid. Hvad skal vi sige? Et minut? Under et minut? Det er målet. Sådan, bro. Du har den her. Kom så, bro. Du er den varmeste. Jeg synes bare, det er langt, det her jo. Altså. Vi klikker start her. Bang. Og så er der en slutknap deroppe. Jeg skal op og trykke på. Så ser vi, hvad tiden bliver. 3, 2, 1. Kom nu, bro. Kom nu. Hurtigere. Ej, hvor er du højt op allerede. Jeg står langt ned herfra. God tid. Der er gået 20 sekunder. Ej, min mikrofon. Falder ned. Ja. Sindssygt. Du gjorde det på 40 sekunder. 40 sekunder. Ej, det var nøjende. I kan komme ud og prøve at se, om I kan slå min tid. Nu er I sjovt. Og ja, den er hjernedød. Mm-hmm. Hvad sker lige? Det er kaffe og chokolade kombineret i en meget, meget, meget flot baby. Nu drikker vi lige den her, og så skal vi altså i Little Vegas, som er en form for spillehal. Skal du ikke kigge på den, eller? Jo, jeg skal. Den type. Tak i vildt. Let's go. Lad os se, hvad vi har fået. Det er vores helt egen pipfigur. Det er også i herovre. Og en af mig, det er Elias der herovre. Nu hvor vi har dem her, så tænker jeg faktisk, at vi kan prøve at se, hvem der kan passe allerbedst på de her hele dagen. Det synes jeg, skal. Du får ansvaret for lille Oscar, og jeg har ansvaret for lille Elias. Ja, det er godt i godt. Ja, det er godt i godt. Så er der bare at passe på dem her hele dagen, bro. Det er vigtigt. Så skal du vise, hvad du kan. Så vi har været i LaLandia i 2 timer nu. 2 timer og 17 minutter for at være helt præcis. Ej, man bliver så tørstig af at spille så meget. Det gør man. Det er kun gamere, der.
Lige husk at give lidt vand til dem her, ikke også? Du giver din vand nu. Ja, du giver din pipfigur vand. Selvfølgelig, den skal der vand. Den er jo levende, bro. Det er en mini-mig. Drik op, ikke også? Drik op, ikke også? Så, ej, du har lige lidt der. Ja. Slik lige på dig selv, man. Ja, bro. Sådan er det. Hvordan tror du, katte gør sig selv rent, bro? Slikker også på sig selv. Det er ikke unormalt at se hverdagen, bro. Det er det altså ikke. Så har vi sat os ved en workbench her, og det er fordi, vi skal til at lave vores skidt egen body shop. Vi laver body shop i Lalandia. Det kan man nemlig her. Det kan man nemlig. Du kan lige kigge på her i Gosh, så kan du se, hvordan far man gør det i Gosh. Og vi kan selv vælge farve, vi kan selv vælge smag, og vi skal bare i gang. Vi skal have dem her på. Ja. Okay, spændende. Det er 160 grader. Ja. Det er ligesom at være ved lægen, det her. Nå, det skal bare ud over det hele, det her. Også rygsiden af dine handsker, bro. Det skal også masse. Ja, ja. Øj, altså, nøjere noget. Bro, det er ligesom kemi, det her. Ja, altså, vi arbejder med nogle elementer, der er større end os selv. Øj, det løber stærkt. Hvad går du efter at lave? Jeg laver en banan-lakris. Så, hvad er det? Hvad er det? Det er banan. Det er banan. Dufter godt. Altså, må man godt indånde de her dampe her? Prøv lige at fik indåndet en banan der. Jeg skal bare lave en blåbærsmag, og så tager vi en anden farve. Så bliver man lidt snydt der. Og det dufter virkelig godt. Åh, ja. Det er jo sindssygt dampe, det her. Den er stærk. Altså, din den ligner havregrød eller sådan noget. Ja, lidt. Men det dufter banan. Det er hårdt i tommelfingrene, det er der. Hvad så? Er det gået helt galt, eller? Det ligner sådan lidt opkast. Jamen, hvad er det også, du har puttet i? Det er lakridspulver. Er du sikker på det? Jamen, det bliver spændende at smage det. Jeg skal ikke smage dine bolcher. Jo, du skal. Du skal helt sikkert smage mine bolcher. Jeg har ikke flere kræfter mine tommelfingre, altså. Hvad siger du til, Elias? Skal du lige smage lidt her? Ja, den er godkendt, tror jeg. Mesterværket er færdigt. Der er blevet sagt go. Nu klipper vi. Du begynder hellere at svede på ryggen nu. Det er jo et mærkeligt sted at begynde at svede lige pludselig. Vi er faktisk falske. Så er der altså bolcher for alle pengene. I kan lige vurdere nede i kommentaren, hvad for en I synes ser bedst ud. Er det Oscars, eller er det Elias? Skriv ned i kommentaren. Vi skal smage på dem. Vi kan ikke komme udenom det. Vi starter med mine bolcher. Starter med dine. De må blåbær. Smager lidt mere sukker. Men jo, det bliver bedre, jo mere man får det ud af munden igen. Ja. Lakris banan. Skål. Lakris kommer først. Og så kommer bananen. Det er faktisk rigtig godt her. Ja, det smager godt. Det er faktisk virkelig godt. Du tager den her. Bro, du er du bedst til at lave bolcher, det må man sige. Det er ja, faktisk god. Det er virkelig frødret. Vi har sat os for at få lidt frokost. Timeren den siger altså 4 timer og 17 minutter. Spørgsmålet er, begynder vi at have travlt? Det tror ikke endnu, men det kan vi jo hurtigt få. Lille Elias, han skal selvfølgelig også have noget mad, så han får lige en pommes frites her. Og han skal da lige have mayo på. Og den der. Ham her, han skal altså bare have noget mayo. Ej, bro. Nu håber vi, han spiser op, ikke? Bro, hvad laver du? Vildeste børnerutsjebane. Hvad skete der lige? Oh, jeg føler mig som en voksen baby, når jeg sidder sådan her. Det ser også vildt ud, mand. Det er for sindssygt der jo. Ja, det er for sindssygt. Jeg er nødt til at prøve igen. Skal du prøve igen? Ja, det er du prøve uden den der. Klokken er lige nu 5 om eftermiddagen aften. Wow, er det aften eller eftermiddag? Når klokken er 5? Altså, klokken er 5. Klokken er lige nu 5. Vi har nu tilbragt 6 timer og 40 minutter i Lalandia. Det larmer lidt herinde, fordi vi står faktisk i køkkenet. Det vi har bag os her, det er simpelthen... Ja, det er vores pigefigur. Det er den lige præcis. Det er det. Hvis man ikke skal have sin egen af dem her, så ved jeg ikke, hvad man skal have. Altså, nej. Jeg siger det bare. Julegave. Det er faktisk en ret god julegave. Det, der også er bag os, det er en kæmpe stor pizzaovn. Elias og jeg er blevet inviteret ned i køkkenet. Vi skal faktisk lave vores helt egen pizza. Det er simpelthen pizza-køkkenet, det her. Og vi har alle remedierne herovre. Og vi har pizzaovnen her. Der er god varme på den her. Det er faktisk luksus. Vi skal bare i gang. Det er ligesom at fange fisk, det her jo. Det er ligesom sådan en spyd. Ja, fuldstændig.
Jeg fik den, bro. Han har den. Jeg fik den. Sådan. Så er der mad. Det var så meningen, I skulle have set på os spise her, men som I kan se, så er klippet altså optaget i slow motion, og det er de næste par klip altså også, så I får lige noget voiceover her. Jeg lavede min egen pizza, det gjorde Oscar ikke. Han bedte bare Tariq om at lave en rigtig god pizza til ham, så jeg fik en lortepizza, og Oscar han fik en luksuspizza. Bagefter så fandt vi altså ud af, at der var et mønsterrum, og det er altså mønsterfamilien, der har deres eget rum i LaLandia. Og det var vi altså op og kigge på, som I kan se lige her, og vi skulle selvfølgelig også markere os i det her rum. Så vi skrev selvfølgelig, kender du det, på V. Klokken er så ved at blive 8 nu, og folk er begyndt at forlade LaLandia stille og roligt. Det vil altså også sige, at badelandet har lukket nu, så der er altså ingen mennesker derinde. Vi har været i LaLandia lige nu i 9 timer og 20 minutter. Vi har altså ikke været i badelandet nu, men det skal vi nu. Vi må komme ind på en eller anden måde. Jeg tænker, at vi skal prøve at snige os ind, så har vi også det hele for os selv. Lad os se, om vi kan komme ind på en eller anden måde. Okay, vi er inde. Tror du, vi vil ses? Det tror jeg ikke. Jeg tror, vi er godt. Så er vi helt alene, mand. Ej, hvor er det nøjeren. Prøv at se. Det er for sindssygt der. Det er crazy. Så skal vi altså bare ind i badelandet nu. Det ligger lige her bag mig. Ej, hvor er det nøjeren det her, faktisk. Jeg tror, der stod nogen der. Nøjeren. Så er det altså her, vi skal på en eller anden måde komme ind. Den der chip, vi fik til døren tidligere. Let's go. Vi er inde. Sindssygt. Hvad er den? Helt alene, bro. Vi har hele LaLandia Aquadome for os selv. Nej, der er helt tomt. Hvor er det sygt. Bro, slip os på, at man ikke kan se os på vinduet. Det er selvfølgelig bare for sjov. De ved selvfølgelig godt, at vi er her. Chef, tænd lyset. Sådan. Så nu har vi hele Aquadome for os selv, og vi skal bare ud og fyre den max af. Jeg glæder mig helt ind til det her. Det var sindssygt det der, mand. Vi er altså lige kommet ud af Aquadome, og klokken den er 22:28. Det vil sige, at vi har så været her i LaLandia i 12 timer og 28 minutter. Og vi er helt smadret. Vi skal finde et sted at sove. Og bare lige for, at I lige kan fornemme det, der er ikke nogen andre end os her. Ej, det er herinde, der kommer lyde fra. Det er så nøjeren. Hvorfor er det den eneste maskine, der er tændt? Jeg svører. Det er præcis sådan her, en gyserfilm starter. Alt andet er slukket herinde. Den der. Hvorfor den tændt? Nå, nu ved vi, hvad der siger, det der lyde, så er der ikke noget at være bange for, vel? Vi sover på trampolinen. Det er blødt. Det er lækkert. Men den der larmer lidt. Hvad med derinde? Inde på paddeltennisbanen? Ej, det gør vi. Vi sover her, mand. Det er faktisk et udmærket sted. Det ligner faktisk, der er endnu mørkere herover. Ja, 100%. Og der er også forholdsvis stille her. Ja, det er det, vi gør. Vi sover her. Vi sætter camp lige midt på en paddeltennisbane. Klasse, mand. Sådan rigtig campingagtigt der. Kunne du godt tænke dig nogle snacks? Ja. Godt. Så kom her. Du må sgu ikke bare gå ind. Jo, kom nu.
Kan du ikke bare gå ind? Jamen, jeg har prøvet at hive i den tidligere dag, der er ikke larm på. Du skal ikke hive i ting foran mig. Bro, jeg hiver i mange ting dagligt. Jeg kender til et lille minimarked, som ligger lige bag den her dør her. What? Og her, what? Ej, hvor crazy, bro. Og her, der kan du altså bare tage lige præcis, hvad du vil. Og det er reklame for alt. Så kan du altså bare tage lige præcis, hvad du vil fra hylderne. Prøv at se. De har endda vores pipfigurer. Ja, ja. Og den her, den har været på køl, så den er dejlig kold. Man skal ikke spise den. Man skal ikke spise den her. Vi kigger også lidt omkring i minimarkedet her i Lalandia. Skal vi have en lille lækker snack, inden vi lægger os til at sove? Vi har altså fået ret op, og vi er klar til at gå i seng, så jeg tænker bare, at vi ses i morgen. Det var en sindssyg nat, det her, altså. Nå, godmorgen. Der har været rigtig meget lys i nat. Der har egentlig været okay stille. Og så kom rengøringspersonale klokken... Det ved jeg ikke, 5-6, mand. Hvor lang tid er vi tilbage, og hvad er klokken? Klokken er lige nu 8:30 om morgenen, og vi har været i Lalandia i 22 timer og 14 minutter. Vi har altså kun en time og 45 minutter tilbage. Okay, jamen vi har faktisk sovet længe i dag. Nu står vi lige op for lige pakke det her sammen, og så tror jeg, vi spiser noget morgenmad. Vi står op på en paddeltennisbane, går direkte hen i caféen og får luksusmorgenmad. Vi har fået en lækker, lækker kaffe her. Og så en croissant, der lige er kommet ud af ovnen. I virkeligheden, så har vi ikke så lang tid tilbage. De der 24 timer er meget snart gået. Vi har omkring en time tilbage faktisk. Ja. Når jeg lige vil telefon med længes opladning. Vi har lige spist morgenmad. Tiden løber altså fra os. Nu er der faktisk kun 30 sekunder til, at vi har været her i 24 timer. Så lad os være nu. 10 sekunder tilbage. 2, 1. 24 timer er nu klaret i Lalandia. Let's go, bro. Let's go, man. Det har faktisk været super sjovt at være her i Lalandia i 24 timer. Lige præcis, og vi har fået prøvet alle de fede aktiviteter, de har her i Lalandia Søndervi. Udover paddeltennis, der har vi sovet. Det tæller. Ja, det tæller, vi sover. Vi har basically spillet paddeltennis i 8 timer. Ja, uden at have en bold egentlig. Ja, uden at have en bold faktisk. Ja. Vi vil bare sige kæmpe stort tak til Lalandia Søndervi for at lade os komme. Hvis I ikke har set det igennem videoen, så har Oscar og jeg altså udkommet med vores helt egen peeps. Det her, det er min. Oscar har også lavet sin helt egen, og I kan altså tjekke det ud i linket i beskrivelsen, hvis I har lyst til at se flere billeder af dem. I hvert fald, så skal I bare have tusind tak, fordi I har set med. Husk at skrive ned i kommentaren, hvor vi skal lave 24 timers challenge næste gang. Og så ses vi altså bare i næste video. Vi ses. Hej.